grunden til, at vi har det her indslag, Søren Malling, det er fordi, at Puk er jo typen, der lige pludselig, og det er måske også der, for man som gæst kan blive lidt bange, når man sidder i en interviewsituation med hende, det er, at hun rambler bare en anden fuldstændig syg vej. Ja. Med en historie, hvor du tænker, wow, Puk, gem den til en eller anden bog en dag, ikke? Derfor har vi opfundet det her indslag, der hedder Et Fedt Indpuk, og hun var med i Natholdet i marts måned. Og der fortalte hun den her historie. Prøv at se her. Hende, som boede der i huset, ikke? Hun slog en gang sit knæ, det gør børn jo. Der kom sådan et stort sår derpå, ikke? Så lå hun det sidde, til hun kunne vippe hele den der sovskorpe af. Så hun havde helt sådan fint rundt, og så puttede hun ned i skrivebordskuffen. Og den viste hun mig så en dag. Og ved du, hvad hun så gjorde? Ja. Tog en lille bid af den. For hun sagde, det smagte af salt. Føj for fucking ind i helvede. Vil du gå for den historie flettet ind på et eller andet tidspunkt? Jeg vil fraråde dig at gøre det, når I står oppe i køkkenet og laver mad. Men på et eller andet tidspunkt at få flettet den ind. Jeg vil prøve. Det var i marts måned, da Puk Elgård, hun var medvært i Natholdet på TV2. Altså, det der var med Puk, det er, at hun repræsenterer jo hverdagens kedsommelighed. Jamen, det ved jeg godt, kan lyde groft, men det mener jeg på den måde her, at hun er ret fantastisk som vært. Fordi hun pumper ikke sig selv op, men at hun samtidig indeholder den type historier, og rent faktisk går op i det. Det synes jeg er ret fantastisk. En sårskorpe af en kage. Ja, præcis. En rigtig Marie-kik-sårskorpe. For satan da. Men så er der jo ikke nogen af os, der kan frasige os på et eller andet tidspunkt lige at have hapset et sår af et eller andet. Det gør jeg dagligt. Ja, præcis. Men du har aldrig haft et sår liggende i skuffen, vel? Bare lige til referatet. Jamen, jeg har haft en del bussemænd liggende. Og det har du? Jo. Kan du huske de der gamle små plastikbær, man havde film i? Sådan en sort en med gråt låg, ikke? Altså, der havde sådan en tendens til lige at... Altså dem, der blev trukket ud på en eller anden måde, saf, og så lige nuller den, og så ned med den. Hvad skulle de så efterfølgende? Skulle de bare bo der, og så var det sådan en din egen lille udgave af Statens Serum Institut, og så skulle man så se, om de fik sit eget liv på en eller anden måde? Eller hvad? Nej, vi havde faktisk en konkurrence med nogle af mine... Jeg var fandme ikke særlig gammel, 6-7 år gammel. En konkurrence om, hvem der kunne samle flest bussemænd, og til sidst så havde man altså sådan en kage af en bussemand. Føj for satan! Sådan en rundbørge her, ikke? Det kunne man så bruge til at kaste efter hinanden. Det fik vi meget tid til at gå med i Silkeborg. Pludselig er Puks sovhistorie jo vand ved siden af, ved siden af den der. Nå, men spørgsmålet er, Søren, jeg gav hende en udfordring. Hun fortæller sovhistorien i Natholdet. Ja. Og så siger jeg, kan du få dig flettet ind på en fed måde i godmorgen, der er med et fedt indpå. Det gjorde du ikke. Spørgsmålet er, om hun gjorde det. Tror du, hun gjorde det? Det skulle da ikke undre mig. Klarer hun den? Det tror jeg på. Det her lover dig for, hun gjorde på sig. Der er en anden ting, som vi skal bruge eller bruger rigtig meget, det er det der, der I kalder callback. Hvis jeg nu for eksempel fortæller jer en historie om, at min nabo engang faldt og slog sit knæ og fik en kæmpe sårskorpe og gemte det i skrivebordskuffen og spiste den som rig kiks. Hun gjorde det! Hun gjorde det, Søren Malling! Det er da fantastisk. Ja, det er det. Altså. Og hun gør det på den mest naturlige måde. Præcis, og der sidder to gæster sådan her. Og det er endda folk, der er vant til, om man så må sige, fuldstændig en hel masse sjove ting. Præcis, og de fatter overhovedet ikke, hvad der foregår. Må jeg godt have trækket alt tilbage, hvad jeg har sagt, der kunne minde om at kritisere Puk Elgård? Ja, fordi og det dog, der... hold den lige et øjeblik, okay. Fordi at, hun kommer helt, jo hver weekend på TV2 i Godmorgen Danmark. Og hvis jeg nu sætter den her op foran, og det er en ananas, det kan du jo se, ja. Så er spørgsmålet, hvad tror du, Puk, hun kan bruge den her til? Og vi snakker altså om, det er live fjernsyn, det er lørdag morgen klokken et eller andet givet tidspunkt, lad os bare sige klokken er 08:37. Kig på den her ananas. Tag os med på din hjernemæssige rejse, og så tænk, lad mig bare sige det, du skal tænke i en retning, hvor du tænker, sagde hun alligevel det på fjernsyn? Ja, det gjorde hun. Hvad ville hun kunne bruge? Altså, nu må jeg ikke bruge, jeg må ikke bruge sårskorper igen, vel? Det er kedeligt. Nej, det er for kedeligt, der har altså, vi været. Og det er ikke noget seksuelt. Muligvis. Godt. Så vil jeg umiddelbart, det der falder mig ind, det er, at hvis man har en lille smule kløe i indtarmen, og det har man jo en gang imellem, så kan man godt... Du er så tæt på, Søren Malling. Så er det rigtigt? Du er meget tættere på, end du aner. Du skal bare lige om til det andet hul. Prøv at se her. Nej, det har hun ikke gjort. Men nu, hvis du har drukket meget kaffe og spist meget sødt her over påsken, så kan du faktisk bare tage et stykke ananas. De renser din tunge, faktisk. Jeg har, det Jeg har hørt om nogen, der putter dem nogle andre steder hen. Ananaser. Det skulle det også rense. Okay. Tror du, det er rigtigt? Don't try this at home. Prøv at høre her, ananas i egen juice giver fuldstændig mening med den her. Altså, nu er det jo ikke så hele kalorier, der kommer op, fordi så har man eddermame problem. Ikke? Jeg tror, det er små stykker også. Hvis man sidder derhjemme og tænker, hvordan får man egentlig ananas op i sig? Det gør man sådan her ved at lave en puk. Jeg har hørt om nogen, der...
Det der, ikke? Altså prøv at, er det noget med, at den har pH-værdien, det er base måske, så den hvis renser? Hvis du lægger dem ved siden af din bussemand derhjemme, så kan det være, hvis du stadig har hele samlingen, 51 års samling af bussemand stående, og prøver at drøbe, små drøb af frugtsafter ned i, som man siger. Nu siger jeg det. Jeg trækker alt kritik af Puk Elgård tilbage. Det er eddermame hardcore. 8.57 en tirsdag morgen, og jeg har hørt nogen, der lige... For seven der. Det var et fedt indpuk.